Kom så, skat! Skat! Fuld med øjnene! Kom så! God røv! Kom så! Kom så, Mikkel. Kom Mikkel! Du siger til, at du er klar. Kom så! Så er jeg Mikkel. Kom nu! Kom nu! Sådan der, ikke? Kom så, Mikkel! Kom nu! Kom nu, Light! Igen. Igen! Det er stærkt, det der. Kom nu, Light! Så sej, altså. Ja, så Mikkel, det er så godt. Sådan der. 330 kilo! 20 sekunder gået! Kom så! Kom så, Mikkel! Tag nogle billeder af det der.